Så er der gået en times tid, og så skal vi tage en færdig. Den er sgu... Ja, lad os se om Så skal den vi er... lige have den på en tallerken. Se om den er rigtig godt og grundigt. Det er Altså, rigtig spændende. Den har mange, hvad den hedder. Den har mange altså, den kan lave mange ting. Den vil jeg have. Den vil jeg have. Den er min. Så skal vi lige have noget bestik. Frøder. Og så skal man bare se, om man kan smage det. Man sådan lidt bacon. Smager lidt frøet. Må jeg prøve? Ja. Jeg vil... Okay, jeg vil lige prøve. Smager godt. Jeg får helvede, mand. Den er her god før. Jeg skal ikke smage på den her millionbøffel endnu. Pas på den mobil der, hvor den er hovedet ikke stikket nu. Nej, det er stærkt frossen. Det synes jeg, der er godt lavet, Markus. Jeg satte mig ned. Så skal den sgu bare ryste lidt, ikke også? Så giver smagen i den. Nej. Millionbøffel skal nok ristes lidt. Nu viser jeg, hvordan man gør. Fast. Når vi glemte sgu da også en god idé. Vi skal jo have... Selvfølgelig, det var sgu da her. Så nogle planter her. Den kan du købe ud i Bilka. Selvfølgelig. Så rester vi den sgu lige. Se, det hedder Poul Jensen, ikke også, derude, ikke også? Så skal han lige afhente sin pose jord, ikke også? I Bilka. Ja. Men skal vi sgu også lige have det æble. Prøv at give han sådan en æble. Så prøv at... Æblekilesmager. Det var nyttigt. Men så tror jeg, hvis vi... Nej, vi mangler lige en ting. En ting, okay. Det er når vi laver rigtig godt noget. Der er en blyant her. Fra et penalhus, eller hvad fanden er det? Lige vi får en panalhus her. Det var lidt. Ja. Så... Det er klokken, og vi... Nu er det vist gået en time. Så er vi millionbøffen op her færdig. Jeg får hækken. Jeg Det er godt, det smager rigtig godt. Jeg skal lige prøve den her. Lige prøve den. Det var sådan, vi tager svine og kalvekød. Skynd ud i frøser, der henter noget millionbøf. Løb. Jeg tror sgu, der er brandlarm eller et eller andet. Der er svine og kalvkød, og der er svine og kalvkød, og der er svine og kalvkød. Så er der ikke noget millionbøf her, eller hvad? Millionbøf! Men helt frossen, det giver vi sgu ikke til det. Nej. Ved du hvad, vi tager sgu bare en... Vi tager sgu bare en... ja. Ej, vi varmer en pizza. Okay, det kan vi godt. Varme en pizza, Så skal man bare lige have 1 minut tid. Det er godt. Det er godt, så er den færdig. Hvorfor siger den? Den er varm. Brandvarm. Fuck, hvor er det varmt. Jeg prøver lige. Okay. Du får brændt under vandhanen med. Under vandhanen med. Under vandhanen. Ja. Skynd dig. Under vandhanen med. Det var fandme varmt. Jeg havde lige væske et stykke til dig. Her. Så du lige tøj den hænder. Men skal du ikke? Det var sådan lidt, de her, du lige var frossen i stykker, eller hvad fanden det nu hedder. Men vi skal spise noget pizza. Ja. Derfor skal man lige i små stykker. Vi skal lige have en pizzaskær. Op.
så kan jeg ved, så arbejder jeg på skæve pizzasted. Hvad fanden er det nu, man skal skære den ud? Er det ikke et eller andet med, at du skal lave komfus og sådan noget? Ja. Ja. Okay. Ting. Men husk... Nej, Markus, du kan fandme ikke... YouTube skal lige se en mere. Okay. Skal lige skære. Det kalder vi Radinovic. Ja. Radinovic-skærningen. Men... Så skal vi smage på det, Markus. Smag godt. Ja, for helvede, det smager. Markus, nu fik du sgu da ikke et stykke. Så lav. Det er godt, vi ikke kan åbne for det, du så. Jeg har bare nogle nødder her, ikke? Og jeg bare lige kan åbne her. Hvor er du nødder? Ja, men YouTube, jeg tror mig og Anders her, det vil sige rigtig mange tak for at I med i vores mesterkort-program.